Er du også træt af, at dine hårde hvidevarer sluger masser af strøm, så bør du helt sikkert overveje det her kølefryseskab, da det kan hjælpe med at holde strømforbruget nede. Med plads til 225 liter i køleafdelingen og 93 liter i fryseren, får du faktisk plads til hele 21 indkøbsposer med mad. Og det vil passe fint ind i den gennemsnitlige husholdning på 3-4 personer. LG har Nature Fresh indbygget, og det har hele tre funktioner, nemlig Fresh Balancer, Fresh Converter og Nature Fresh Cooling. Ved Fresh Balance opretholdes den helt rigtige luftfugtighed for at holde frugt og grøntsager friske i længere tid. Fresh Converter er en skuffe, hvor du kan vælge den rigtige temperatur til opbevaring af kød, fisk eller grøntsager. Og Nature Fresh Cooling cirkulerer frisk luft gennem adskillige aftræk, så køleskabets indre køles mere jævnt. LG har fornyet køleskabets indmad for at skabe mere opbevaringsplads og gøre det nemmere for dig at nå din madvarme. De nye funktioner omfatter en hylde, der kan foldes helt sammen, en førsteklasses vinhylde og en større fryserzone. Den lækre vinhylde giver dig plads til op til 5 flasker vin samtidig. Derudover vil du også slippe for det utroligt kedelige afrimningsarbejde. Skabet her er nemlig udstyret med en automatisk afrimning og klarer opgaven helt selv. Har du et åbent køkken alrum, vil du sætte pris på en lydsvag model som den her. Lydniveauet er nemlig på kun 37 decibel. Du vil derfor slet ikke kunne høre det i din dagligdag. Den ventilerede køleafdeling vil sørge for, at temperaturen altid er den samme overalt, så du kan sætte dine madvarer, hvor du har lyst. Du får også en meget praktisk og strømbesparende LED-belysning, som giver dig et godt overblik, så du kan finde selv den mindste ting bærs på hylden. LG's inverterkompressor har revolutioneret køleskabets kerne og giver en energibesparelse på op til 32%. Den har en slidstyrke i verdensklasse og en helt optimal temperaturstyring, så maden holdes frisk i endnu længere tid. Og skulle der mod forventning være noget galt med skabet, så kan du bruge Smart Diagnose på din telefon til at lave en fejlsøgning, og på den måde finder den en løsning til dig. Husk at måle efter, om du har plads til skabet her, da det er lidt højere end standarden. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig på telefonen.